Og så er det blevet tid til kaosteltet. Det er meget spændende at se, hvad der gemmer sig derinde i dag. Og jeg tror måske, hvis vi er heldige, så har vi en på telefonen allerede nu. Hallo? Hej. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Malte. Goddag, Malte. Hvor gammel er du? 10. Du er 10 år, og hvor ringer du fra? Ringsted. Fra Ringsted? Ved du hvad, jeg sætter dig lige på her. Det er jo sådan cirka midt på Sjælland. Skal vi se lige der. Sådan der. Du, Malte, er der noget specielt, du sådan går op i og godt kan lide at bruge din fritid på? Ja, fodbold. Fodbold? Hvor lang tid har du spillet fodbold? 5 år. 5 år. Ved du hvad, måske kan det godt hjælpe dig lige præcis i dagens kærestel. Og Malte, kender du reglerne? Det er noget med, du skal svare på 2 ud af 3 spørgsmål. Lige præcis. Og så kan du vinde denne her lækre Samsung T-shirt. Og Malte, jeg vil bare spørge, er du klar? Ja. Sådan, så åbner vi for kæresteltet. Værsgo, Malte. Ja. Sådan, Malte. Hvad så du? Fodboldspillere. En masse fodboldspillere, der lavede en masse seje tricks. Og mit allerførste spørgsmål til dig, det er, der lå 3 ting på jorden. Hvilke 3 ting var det? Blomster. Blomster, ja. Og der var 2 til. Og 2 andre ting. Kejler. Kejler, det er rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Og så lige en sidste ting til, Malte. Jeg krydser på. Det var nogle flade ting. Ikke så meget luft i. Malte, vi skal have et svar. Bolde. Det er rigtigt. Fantastisk. Sådan der. Så har du i hvert fald 1 point. Og næste spørgsmål er, der var en, der sad ned og lavede nogle smarte tricks. Og han havde et armbånd og et pandebånd, kan man sige. Hvilke 2 farver havde det? Hvilken farve havde pandebåndet? Lige præcis. Og hvad med armbåndet? Rød. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Jamen ved du hvad, allerede nu har du jo vundet en t-shirt. Men må jeg lige høre, bare lige for at brillere, hvor mange bolde var der i alt, Malte? 3. Der var 3 i gang og 3 flade. Det kan man sige, det var egentlig rigtigt. Men ved du hvad, Malte, du har allerede vundet en t-shirt. Den sender vi hjem til dig. Kan du have en rigtig god sommer? Ja, tak. Det er godt. Vi ses. Hej. Ultra. Når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.